Okay. Jeg mangler et sted at sætte mikrofonen, så jeg kan lave en ordentlig professionel SoMe-video til dansk lydisolering. Kom lige med. Jeg kan jo selvfølgelig stå med den på kaffekoppen, ligesom alle de andre journalister gør rundt omkring på sociale medier, når de skal fortælle om et eller andet vigtigt. Jeg kan selvfølgelig også bare sætte den på kuglepinden, så det ser rigtig vigtigt ud og Hvad med bordskærmen? Der kunne det måske også godt være. Nej, går ikke. Men hvis din kollega larmer, så er den faktisk meget god. Vores fremsrend 1.500 kroner, inklusive moms. Hvad er det, jeg laver med mit liv? Men du kan også få et akustikbillede i vores webshop. Ja, nej. Og den her kan jeg altså heller ikke få i webshoppen. Okay, jeg tror bare, at den nøjes med at sidde her. Men alt det andet, det kan du få i webshoppen hos Dansk Lydisolering.